skrevet af Anders Vorup og Mette Scheil. Person hadefulde kommentarer, dødstrusler, ufrivillig deling af nøgenbilleder og ironiske likes. Mobning på nettet har alvorlige konsekvenser for dem, som det går ud over. 16-årige Nana Jensen går i 9. klasse på Halvorsminde Efterskole i Nordjylland. Hun har selv været offer for blandt andet digital mobning. De skrev, at jeg ikke passede ind, og jeg bare skulle dø og i helvede, siger hun. Jeg var blevet bombet med trusler af folk, der sagde, jeg var klam. Mobningen har blandt andet været medvirkende til, at Nana Jensen begyndte at skade sig selv. Og hun er ikke den eneste. Sammenligning af al forskning. En ny undersøgelse viser, at digital mobning hos unge under 25 år fordobler risikoen for at begå selvskade eller forsøge selvmord. John er professor ved Swansea University Medical School og står bag den nye forskning. Hun har sammen med andre forskere undersøgt al forskning siden 1996, der omhandler digital mobning, selvskade og selvmordsadfærd hos unge. Læs også 5 gode råd, sådan stopper du digital mobning. Vi kunne se, at unge, som er ofre for digital mobning, har dobbelt så stor risiko for at begå selvskade og forsøge selvmord sammenlignet med unge, som ikke har været udsat for digital mobning, siger Ann John til DR Viden. Nana Jensen, jeg blev bombet med trusler. Nana Jensens plager starter i 5. klasse og varer vi til 8. klasse. Mobningen begynder, da en ny dreng starter på hendes skole. Han var et år ældre end mig. Han syntes ikke, at jeg passede ind, derfor skulle jeg mobbes, siger hun. I starten foregår mobningen kun på skolen, men efter noget tid rykker den over på de digitale platforme. Læs også, børn vil hellere chatte end snakke om mobning, selvskade og sorg. Det kan være slemt nok at blive mobbet ansigt til ansigt, men det er mere under kontrol. Drengen får også andre elever til at mobbe Nana Jensen, og der går lang tid, før hun søger hjælp hos børnetelefonen og sine forældre. I mellemtiden prøver hun selv at håndtere mobningen, men det er svært, især på de digitale platforme. Digital mobning kan man bare ikke gøre noget ved. Det kan være falske profiler, der skriver til en, så man kan ikke sige, at det var en bestemt person, som skriver, siger hun. Nana Jensen husker særligt den episode på det sociale medie ask.fm, hvor hun blev bombarderet med trusler og grimme ord. Jeg havde ikke været derinde i et stykke tid, og så kunne jeg se, jeg var blevet bombet med trusler af folk, der sagde, jeg var klam. Det rammer hårdt, når man åbner sine sociale medier og ser sådan noget, siger hun. Foto, Mathis Birkeholm Dus, mobning er mere grænseoverskridende på nettet. Lotte Rubik, psykolog hos børne- og ungepsykiatrien på Bispebjerg Hospital, gætter på, at mobningen er grovere og mere grænseoverskridende, når den foregår på et socialt medie. Det kan være slemt nok at blive mobbet ansigt til ansigt, men det er mere under kontrol. For det foregår trods alt kun, når man står over for de her personer, siger Lotte Rundbæk. Det stemmer også overens med Nana Jensens oplevelser med at blive mobbet digitalt. Når man står over for et andet menneske i virkeligheden, så kan man se, hvis man gør en anden person ked af det. Folk har ingen hæmninger på nettet, siger Nana Jensen. Den er svær at få slettet igen, og for den, det går ud over, føles det som om, at hele verden kan se med. Læs også, digital mobning,
De her seks apps skal du kende som forældre. Naja Kins søn er anti-mobbekonsulent hos Red Barnet. Ifølge hende er mobningen på nettet er meget tydelig og permanent. Den er svær at få slettet igen, og for den, det går ud over, føles det som om, at hele verden kan se med, siger hun. Derfor er Naja Kinson ikke overrasket over, at digital mobning fordobler risikoen for selvskade og selvmordsforsøg hos unge. Digital mobning skal tænkes ind i alt ifølge Ann John understreger resultaterne, at digital mobning er alvorligt. Derfor mener hun, at man skal se på hele billedet, når man griber problemet med digital mobning an. Vi skal tænke digital mobning ind i hele forebyggelsen og indsatsen mod mobning, siger hun. Hun mener, at det er vigtigt at lære vores børn, hvordan man opfører sig online og give dem teknikker til at gribe ind over for digital mobning. Læs også, frustreret far klagede over mobning, efter 5 måneder der ingenting sket. Her har skolerne især en stor rolle at spille, fordi de skal tilføje digital mobning i deres indsats mod mobning på skolen, siger Ann John. Selvom Nana Jensen har det bedre i dag, har både den almindelige og digitale mobning bidraget til et lavere selvværd. Selvom jeg har det fint og har masser af venner, så rammer det hårdere, hvis nogen siger noget til mig, siger hun. Jeg bliver meget ked af det.